Vi skal i dag møde Gitta Blinkenberg. Gitta, hun har netop fået udgivet sin bog Et broget liv i ord og billeder. I bogen fortæller hun om sit livsforløb. Det er baseret på et usædvanligt begivenhedsrigt liv med mange interessante oplevelser både her i Danmark og i udlandet. Det er fordi hun i 50 år har været gift med en diplomat, og det har ført til, at de har boet i 22 lande igennem de 50 år. På det tidspunkt, eller i den periode har hun jo oplevet utrolig mange mennesker, mange kulturer og mange forskellige traditioner. Og det har også været sådan, at Gitta i sin fritid har haft mulighed for at dyrke sine interesser, og det har hun gjort ved, at hun har uddannet sig inden for kunst og arbejdet dels med maleri og keramik. Så vi vil gerne sige velkommen til Et broget liv, og jeg vil gerne sige velkommen til dig, Gitta, ja, og tak fordi du ville komme, og vi kunne få en snak om dit liv, for det må nok siges at være meget specielt. Jeg synes, vi skal starte. Hvorfor har du valgt at skrive bogen? Fordi dels vil jeg fortælle om mit liv til mine børn og børnebørn, men de unge mennesker har jo ikke tid til sådan at sidde stille og lytte. De har så travlt med alle mulige ting. Og så, hvis jeg begynder at fortælle et eller andet, så siger de, jamen det har vi hørt, mor. Så er det Men det tror jeg, mange bedste forældre kender. Ja. Men jeg synes, vi skal lige kort ridse dit liv op, fordi det er jo sådan, at du er født i Polen, og din far var dansker, og din mor polsk. Ja. Hvordan var din barndom? Kan du sige noget om det? Ja, jeg har tænkt mig altså meget snart at skrive om min barndom, fordi den var meget barsk. Det var under besættelsen, og det var en meget hård tid for mine forældre, blandt andet. Jeg var 4 år, da krigen brød ud, men jeg fik faktisk rigtig meget mad af forfærdelige ting. Og mine forældre var i koncentrationslejre, og så det har været meget svært liv. Og jeg ville egentlig have startet den der bog først, men så synes jeg derfor 2 år siden, at det var sådan ret hårdt at tænke tilbage på. Så jeg tænkte, nej, nu vil jeg hellere skrive om mit eget liv, for det var sådan mere sjovt, og jeg har haft et fantastisk liv. Og det ville jeg så hellere skrive om. Ja. Og jeg morede mig faktisk ved det. Og det gik ret hurtigt. 5 måneder var jeg om det. Og jeg havde det sjovt. Ja. Men så, altså, du som sagt født og haft nogle af dine første leveår i Polen. Og så kom I her til Danmark, da du var 10 år. Er det korrekt? Ja. Ja. Og du har gået i skole her i Danmark. Hvordan var det at komme her til landet? Ja, jeg kunne jo ikke et sprog overhovedet, fordi min far havde jo andre ting at tænke på. Ikke? Det var liv og død for os, og det fornemmede jeg også. Så, han lærte os nogen, altså jeg har en søster, som nu er død, men han lærte os nogle børnesange, og det var jo meget godt, fordi dem kunne jeg så huske, og synes, det var dejligt at høre den igen, da jeg kom til Danmark. Men jeg kunne jo kun polsk og tysk, da jeg var lige fyldt 10 år. Ja. Hvordan var det så at begynde i skolen her i Danmark? Ja, det var meget svært, fordi de var ikke vant til udlænding overhovedet, faktisk. Det var på Falster, og de grinede jo, sig noget på polsk, og i skolegården, der var der sådan en hel masse, der skulle lytte til, hvad jeg sagde, og jeg skulle sådan helt sådan sige noget på polsk. Men det var ikke helt nemt, fordi de grinede jo af min udtalelse. Men det korte og det lange, det er jo, at du har gået på Roskilde Privat Realskole, og du har gået på gymnasiet her i Roskilde også. Ja. Ja. Og så da du var færdig med din skolegang, så tog du en uddannelse, og du blev korrespondent. Er det ikke korrekt? Ja, jo.
Hvad betød det for dig, at du nåede til at få en uddannelse her i Danmark, når du havde haft nogle problemer indledningsvis med sproget? Jamen, man blev nødt til at have en uddannelse. Og jeg ville helst ikke sidde på kontor, og det kom jeg så til. Men der var nogen, der foreslog, om Udenrigsministeriet var noget. En, som var diplomat. Og så tænkte jeg ved mig selv, det er sikkert dødkedeligt, men jeg kom ind. Og så var jeg der, og så var man så heldig, at man kunne blive sendt ud til mange forskellige lande, som altså, vi kaldte os skrivedame, som korrespondent, ikke? Altså ikke diplomat. Og så kom der nogle lister, hvor man kunne skrive sig på. Og jeg tænkte, nu skal jeg hen et sted, hvor jeg aldrig selv ville komme, fordi det var alt for dyrt at rejse dengang. Det var i slutningen af 50'erne, ja. Din første udsendelse, og det var jo som... I Indien, det var ja. Indien. Hvordan var det at rejse dernede ja. Som ung og alene? Ja, det var meget voldsomt, og... Det første interview med administrationen i Udenrigsministeriet, de sagde, og jeg havde 14 dages varsel til, altså, og der skulle jeg lære bogholderi og arkivering og en hel masse ting i 14 dage, plus vaccinationer. Og der blev jeg så kaldt ind til chefen. Og så sagde chefen, ja, vi ser, at dine papirer er i orden, men vi synes, du er så ung. Jeg var fyldt 22, ikke? Knap 23, så sagde de, det har vi stusset over. Og hvad siger dine forældre til det? Hvorfor vil du derud? De troede måske, jeg havde en kæreste, men jeg tænkte, det var bare spændende, og der ville jeg aldrig selv kunne. Jeg har råd til at være i længere tid. Og så sagde de, jamen, du må fortælle lidt om, hvorfor du var derned. Og så sagde jeg, som det var, ikke? At jeg synes det var spændende. Og så fik jeg den. Ja. Hvordan var det så, da du kom derned? Havde de så sørget for, skal vi sige, ordnet forhold, bolig? Og hvordan blev du modtaget? Nej, jeg var den første udsendte. Og min chef var faktisk psykopat, viste sig. Han var ikke særlig sød ved mig. Jo, i starten i dag roste han mig. Men så efterhånden, så ja, han var lige blevet skilt, og han havde sådan et turbulent liv, og så troede han måske, at jeg var et emne. Men jeg skulle bare koncentrere mig om det der arbejde og finde mig til rette. Så jeg fandt selv ud af en bolig ved at studere forskellige aviser. Og så fandt jeg noget der, som paying guest i en indisk familie. Og det synes jeg lød spændende, så der var boede jeg så... en måneds tid, men så kom der mange problemer, hvor jeg blev meget syg, og altså de fleste blev syge, når de kom derned med bakterier og alt muligt, og jeg blev altså angrebet af amøber, og de lavede ravage i min blindtarm, så jeg blev hasteindlagt. Men det var en svær tid, fordi jeg var jo lige flyttet ind hos den indiske familie, og synes egentlig, det var spændende. Det var med to børn, og jeg spiste med dem, og der var sådan lidt hold på det hele. Men jeg var faktisk ret syg. Men det fik en hurtig afslutning, så ikke? Jo, jeg lå på hospitalet så lang tid, og ja, så kom jeg med, og jeg fik mange venner, og
Og det hjalp mig selvfølgelig, ikke? At jeg følte mig mere hjemme. Og så det skriver jeg også i bogen, at jeg ville godt lave et selskab. Det har man meget derude, ikke? Altså man ser meget til hinanden. Og så sagde jeg det til mine værtsfolk, og jeg havde ret til at importere spiritus. For netop der i Bombay, der var spiritus forbud, så det var meget strafbart. Men det ændsede jeg ikke helt. Men jeg holdt selskab med whisky og alt det der, som man nu havde. Men så blev mine værtsfolk meget, meget sure på mig. Og de sagde, at jeg måtte ikke vise mig, eller gæsterne måtte ikke vise sig med et glas i hånden, fordi hvis politiet kom, så var det meget farligt. Og jeg kørte frem med mine flasker, for det havde jeg ret til, synes jeg, til at importere og sådan noget. Men det endte med, at de smed mig ud på gaden. Færdig. Færdig arbejde. Ja. Og det var en frygtelig situation. Men jeg havde altså i løbet af de halvanden måned, jeg havde været der, lært nogen at kende, som hjalp mig, som havde været der i årevis. Ikke? Men det der ophold, det var jo kun en kort periode, 2 år, ikke? Jo, 2 år, ellers skulle jeg selv betale rejsen tilbage, og det havde jeg ikke de penge. Så jeg tænkte, jeg holder ud, og jeg fik en god tid, sådan set. Men de næste udsendelser, du kom så hjem, og så valgte du en anden distinktion, ikke? Det var London. Fordi jeg blev så... Ja, det er rigtigt med London, og det hele var så nemt i London, fordi... Det kørte efter forskellige ting og regler. Jeg fik fin bolig, og så det var nemt nok. Det var sådan mere ordnet forhold i London. Jo, det kan man i hvert fald sige. Og der skete jo så det, at du mødte din mand. Mand. Og jeg havde ellers besluttet, at jeg ville ikke giftes, fordi jeg ville være fri. Og der har man flere muligheder, synes jeg. Men så... Det korte eller lange. Var jo så. Min mand, han havde jo samme interesser som jeg, og syntes det var spændende at komme ud igen, og så fik han tilbudt Indien igen i New Delhi. Det var så jeres første fælles udsendelse. Det var Indien, og det var i 1964, er det korrekt? Ja, jo. Og der havde jo... Der har vi lige fået vores første fødte. Så han var 4 måneder, tror jeg, da vi tog ud. Hvordan var det så at blive sendt ud som ambassadør med en familie? Jeg tænker på boligforhold. Men han blev jo ikke ambassadør med det samme. Da man stiger jo i graderne. Ja. Man begynder som... Som man gør det i... Ja. Du forstår, hvad jeg mener, ikke? Man stiger med graderne, hvis man gør sig fortjent til det. Men det, jeg mener, det er sådan, når man sender en familie ud, så har man jo fra landets side ligesom sørget for ordnet forhold, så ikke det var, som du selv kom. Nemlig. Så det var meget velordnet, og vi fik jo et hav af tjenestefolk, og det var jo også vant til fra Indien. Man har jo sådan specialiseret sig derude, og så en kok må ikke gøre rent, og en sweeper må ikke være i køkkenet. Og altså, de holder jo selv reden på, hvad de må og ikke må. Ja, fordi der kan man så sige det på den måde, at der var nogen, der ligesom hjalp jer. Der var sørget for kok og barnepige og chauffør og det hele. Nej, det var der ikke, men da vi skulle ansætte nogen, da vi lige kom og var nye, så stod der i haven en kø af mennesker, der gerne ville have et job. De var jo så forhungrede og fattige, så på den måde havde vi alle muligheder for at vælge og sådan på den måde, ikke? Så ser man, hvad de har af anbefalinger,
og så ansætter man nogen, ikke? Så vi havde jo ret mange, ikke? Med barnepiger, vaskemand og gartner og vagtmand. Jeg tror, vi var på 12 stykker, ikke? Og vi var jo kun os tre, altså en baby og min mand og mig. Men nu er det jo sådan, altså i og med, nu siger du ganske rigtigt i starten, der er man ikke ambassadør. Men hvis I nu skal tale lidt om, hvad er det for nogle opgaver? Fordi nu har I jo rejst, som jeg har nævnt, i 22 forskellige lande. Ja. Og med årene er det jo blevet mere og mere. Ja. Men hvad er det for nogle opgaver, at du som hustru til ambassadøren ligesom har ansvar for? Ja, for alt det der husholdning og madlavende og selskaber, ikke? Der var meget selskabelighed, og så lærer man jo mange nye mennesker at kende, og det hører med til jobbet, at man er sådan åben over for alle de ting, fordi ens mand har jo nok at gøre med at passe kontoret og sådan noget, med forskellige indberetninger. Ja. Hvad kunne selskabeligheden gå ud på? Er det reception, eller er det mere? Jamen, det er alt. Nå. Ja, så får man pludselig at vide, at der kommer en delegation fra Danmark på 4-5 mand, ikke? Og så skal man stå til rådighed i den tid, de er der. Så for bolig, ja, det er jo os selv, der gør det, men der er visse kanaler, ikke, man bruger. Og så inviterer. Ja, folk er jo interesserede i at se, hvordan det hele fungerer. Og så må man arrangere en hel masse. Også sightseeing. Og man tager sig af de forskellige, der kommer som gæster, ikke? For at de skal have et godt ophold i et par dage. Hvad kan trak til mange gå ud på? Er det også dig, der har ansvar for at sætte menuen? Ja, for hvem ellers, ikke? Man er sådan lidt alene. Men hele vejen igennem kunne jeg godt lide det job, fordi det var som om, jeg var vokset op med det, ikke? At sådan var det bare. Jeg synes, jeg har aldrig haft ondt af mig selv på nogen måde. Tværtimod, jeg synes, det var en stor oplevelse. Fordi jeg kan godt lide mennesker, ikke? Og på den måde. Nå, nu har I jo så været i så mange forskellige lande. Jeg tænker også på jeres børn. Ja. Hvordan har det været for dem? Nu var I 3 år der og 2 år der. Ja. Hvordan var det? Ja, mange går jo i stykker på det af børn, for de kan, altså, det er sin sag, vi er voksne, og det er os, der bestemmer, ikke, om de der udsendelser. Men børnene er jo lidt afhængige, eller meget afhængige af os, og de klarede det faktisk hele vejen igennem. Der var sproglige problemer for dem, selvfølgelig skulle de lære først tysk. De gik i en tysk skole, og det klarede de fint. Og så kom vi til Venezuela, og så skulle de pludselig lære spansk. Og vi havde snuset til spansk, så vi kunne det faktisk godt. Altså min mand og jeg. Og det sprog interesserer os meget. Og heldigvis var vores børn også interesseret i det. Og de fik mange kammerater hvert sted. Men det var svært at bryde op for dem, fordi nu havde de knyttet sig til forskellige. Og de forskellige skoler, de gik på, var meget krævende. Meget krævende endda. Og i Venezuela, der skulle de både kunne flydende tysk, ligesom indfødte, og så også spansk. Og der var vores datter på det tidspunkt 15 år, og hun var lige ved at gå i stykker på det, og så tænkte jeg, nej, altså, det må hun ikke. Altså, blive så ked af det, fordi hun tænkte kun i karakterer og sådan noget. Så hun arrangerede sådan noget med HF i Danmark,
Hun gik i 2.G, og så var hun der og boede hos sin faster. Og det var vellykket, fordi hun så blev korrespondent også. Ja. Det var jo en anden verden, og hun talte jo flydende dansk. Men når I nu så flyttede ret tit, det kan man jo roligt sige, når man blev til så mange lande, ikke? Hvordan var det for jer selv? Og så hurtigt at skulle skifte? Jamen, det var egentlig ikke noget problem, fordi det grundlæggende var, at vi syntes, det var sjovt. Ja. Det var der, det lå, tror jeg. Jeg har også tænkt på en anden ting. Når så kom børnene jo hjem og gik på kostskole. Hvordan var jeres... vores søn. Kun jeres søn? Ja. Ja. Hvordan var jeres forhold til Danmark i alle de år? Jeg tænker på, hvordan holdt I kontakt? Min mand havde en stor familie. Jeg har næsten ikke haft nogen familie, men vi sås meget med den, og vi havde sommerhus, og der var vi så hver sommer. Og der var vores børn jo selvfølgelig med, og de syntes, det var dejligt, ikke? Så altså de fik mange gode år, synes jeg også. Så på den måde var det ikke noget problem? Nej, nej. Men altså vores kolleger havde mange problemer nogle gange, ikke? For det kommer an på børnene, hvordan de reagerer. Men vi skal også tale lidt om, fordi du havde jo den indstilling, at du havde meget fritid, og så havde du bestemt, at den ville du også bruge på dig selv, og det var så, at du gik i gang med at uddanne dig inden for kunst. Ja, men det var også meget krævende at sætte sig ind i alle de nye forhold hele tiden, og nogle gange også sprogmæssige forhold, ikke? Ja. Det var jo ikke sådan bare, at jeg havde fritid, og der var selvfølgelig en del... sådan misundelse, kan man sige, at hvad laver du egentlig, og sidder du bare der og nyder det hele, og jeg synes, det var nogle gange meget hårdt, ja, på grund af forskellige ydre omstændigheder, ikke, med varmen og sikkerheden, og også at de folk, man fik ind i sit hus, som hjælpere, ikke? De var meget uærlige mange gange, og altså, det tager tid alt sammen. Og indpasse sig. Og indpasse sig, ikke? Ja. Men det korte og det lange var, at vi synes det var til at leve med, og det var problemer, det var det mange gange. Men jeg kunne godt tænke mig også lige at spørge, for du nævner jo en anden ting i bogen også. Der var også nogle pligter, for eksempel via din mand, når I var her hjemme i Danmark, når der kom folk fra udlandet. Kan du give et eksempel på det, blandt andet? Nå ja. Ja, der var jo forskellige blandt andet personer. Ja, jeg besøg fra Syrien, ikke? Fra Syrien, ja. Det var egentlig fra Jordan, ja, og Israel. Der var forskellige besøg fra Mellemøsten. Og selv der, selvom man havde fri eller ferie, ikke, så skulle man stå til rådighed og tage imod de forskellige. Og det var Jordans konge, der var på 3 dages besøg i Danmark. Ikke, og jeg tog med sig dronning Nur. Og så skal man gå rundt med dem. Og jeg havde faktisk lige meldt mig til et kursus i akvarelmaling, men det måtte jeg så aflyse, selvom jeg synes det var så sjovt. Fordi jeg skulle bare være der hele døgnet næsten til rådighed, ikke? For de fremmede, der kom. Jo, men I var jo også med i følge, da de besøgte dronningen. Ja, man er så med hele tiden. Vi boede 3 dage på Fredensborg, og det var jo en stor oplevelse, ikke? Men det var, vi synes det var meget naturligt, det hele. Og på det tidspunkt malede jeg kort, altså sådan forskellige, som jeg forærede rundt og solgte også i Danmark.
Og så det, ja, så jeg havde meget glæde af det. Jeg synes lige, du skal have lejlighed til at knytte et par ord til den der uddannelse inden for kunst. For jeg synes, din bog indeholder så mange fine billeder. Hvordan kunne du få tid til det og forklare alt det indimellem? Jamen, jeg var i forbindelse med kunstnere i alverdens lande, fordi det interesserede mig, hvad de lavede også, ikke? Og så en overgang i Nigeria, der var der sådan ligefrem en fast rutefart af kunstnere i mit hjem. Og der var især en, jeg nævnte, som jeg også har nævnt i bogen, og det var Chief Olorunthoba, som havde 17 koner. Og så spurgte jeg lidt, for det synes jeg, der var interessant, ikke? Hvordan han... Jamen, de bor hver for sig og har et hus, og jeg kan komme der når som helst. Og ja, og så spurgte jeg, hvor mange børn han havde. Ja, lad mig se, han kunne ikke helt huske det, men der er 7 på vej i hvert fald. Og han skulle op på 100 børn, for det betød lykke. Ja. Ja. Med hensyn til det her liv, hvad har det betydet for dig, når du ser tilbage og har haft alle de oplevelser? Ja, det har da været spændende, virkelig, synes jeg. Der er nogen, der synes det er hårdt, og de er ikke sådan, så interesserede måske i alt det, som de synes er vanskeligt, eller hvad. For det er ikke nemt, altså man skal være indstillet på at kunne lide det. Men det kunne jeg så. Nu her, efter at du er gået på pension, så har du så valgt at bosætte dig her i Roskilde. Hvorfor? Fordi da vi kom fra Polen, der fik min far efter nogen tid et arbejde her. Og han er Niels Brock af uddannelse, og han fik så et job. Og blev senere direktør i et stort firma. Så vi bosatte os i Danmark, eller i Roskilde, og fik var så heldig at få en fin bolig, som nu har 65 år. Så vi var de første, der flyttede ind. Ja. Det er så tit, man siger, når man bliver ældre, man føler sig ensom. Hvordan har du det med det? Ja, jeg begynder jo at føle mig lidt gammel nu. Så der kommer sådan forskelligt, som jeg tænker, nej, det kan ikke passe. Jeg er blevet svækket meget på mine ældre dage, rent fysisk. Men ikke mere, end du fortsat har til hensigt at skrive? Ja, det var sådan lidt nyt for mig. Men jeg tænkte, det er faktisk rigtig godt. Det gør mig godt. Fordi du er jo ved at forberede dit næste værk. Ja. Det glæder vi os til. Og skal høre om, for det handler om din opvækst i Polen. Ja. Jeg vil gerne sige dig tak, fordi du ville komme og fortælle om dit spændende liv. Ja. Og jeg siger tak for nu og på gensyn.